Mange mennesker oplever på et tidspunkt i deres liv at blive indlagt på sygehus. Men samtidig med den omsorgsfulde pleje, så kan man risikere at modtage hormonforstyrrende stoffer gennem slanger og poser. Det er de såkaldte ftalater, der er tilsat til PVC for at gøre plastikken mere blød og føjelig. Desværre er ftalatmolekylernes binding til PVC'en ustabil, og ftalaterne kommer med blodet ind i blodårene. Der er flere slags blødgører. Den mest almindelige ftalat hedder DEHP. Den er stadig tilladt at bruge i medicinsk udstyr. Det økologiske råd har nu sat sig for at styrke indsatsen mod brugen af ftalater i sundhedssektoren. Vi arbejder meget med at få erstattet farlige kemiske stoffer med mindre farlige. Og der er medicinsk udstyr et område, hvor mennesker virkelig bliver udsat for de farlige stoffer. Mange børn, specielt drengebørn, vokser op med risikoen for at miste evnen til at få børn, eller også at få misdannede kønsorganer. Altså, jeg er uddannet børnelæge og har interesseret mig i alle de år for børnenes sygdomme, der vedrører hormonforstyrrelser. Og grunden til, at jeg blev interesseret i det, var, at vi ser en stigning af henvisninger til vores ambulatorium af specielt to grupper. Det er børn med for tidlig pubertet og børn, som kommer med misdannelser i deres kønsorganer. Det er små misdannelser, men vi ser flere af dem, end hvad vi tidligere har gjort, og så har det jo undret os, hvor det egentlig kommer fra. Dyreforsøg har vist, at der er en sammenhæng mellem de mest brugte ftalater og forekomst af blandt andet testikelkræft, dalende sædkvalitet og ændringer af sædleder og testikler. Det vi ser, når vi kigger i mikroskopet på testikler fra dyr, der har fået ftalater, det er dem herover til højre, og sammenlignet med dem, der ikke har fået ftalater under udviklingen, det er dem herover til venstre, så ser vi, at der simpelthen er færre sædceller hos dem, der har fået ftalater. Man kan altså registrere ftalaters indflydelse på dyrenes frugtbarhed, men hvad med menneskers? Man kan godt finde også hos mennesker sammenhæng mellem, allerede når børnene er nyfødte, hvordan deres reproduktionssystem arter sig, hvor godt det er, altså om det kører på fuld blus, eller om det kører lidt nedsat. Og der ser man, hvis man har været udsat for ftalater i store mængder gennem sin mor, enten mens man lå i mors mave, eller når man bliver ammet, så påvirker det allerede der funktionen af ens kønskirtler. Vi tog en tur til Falster, hvor brødrene Kim og Jesper Laursen har en virksomhed, der producerer plastik uden PVC og ftalater. Vores fremstillingsproces, det hedder som rent teknisk en komponeringsproces, men det er en fysisk blanding af kendte råstoffer, som vi sætter sammen til en ny slutprodukt, et nyt plastgranulat, som så opfylder de krav, som kunderne ønsker. Meditech producerer altså ftalat- og PVC-fri plastmateriale. Meditech er med i EU-støttet forsøg på at fremstille materiale til bæredygtige blodposer. Det vigtige selvfølgelig i den her udvikling, som vi lægger vægt på, er jo, at produktet også skal være, som jeg nævnte, bæredygtigt økonomisk. Og det vil jo sige, at det skal kunne konkurrere med blødgjort PVC i det totale billede, både på kiloprisen, men fremfor alt på produktprisen og med afskaffelse. Der er altså muligheder for delvis at undgå de farlige blødgører i hospitalsmiljøet. Hvorfor ikke bare forbyde brugen af ftalater? Altså, vi er glade for, at den danske miljøminister Ida Auken har taget initiativ til et forbud mod fire ftalater i en række forskellige forbrugerprodukter. Men medicinsk udstyr hører under sundhedsministeren, og derfor har vi spurgt, om hun ville følge op på Ida Aukens forbud. Og det har Astrid Krag sagt, at hun ikke kan gøre, fordi at der er harmoniserede regler i EU, og der er det, der hedder en CE-mærkning, som viser, at produkterne stemmer overens med EU-lovgivning. Men det mener vi ikke er et tilstrækkeligt argument, fordi der er også andre produktgrupper, som legetøj for eksempel, som også har CE-mærkning. Vi vender nu blikket mod EU, hvor Dan Jørgensen sidder i Europaparlamentet og tager sig af dyrevelfærd og farlige kemikalier blandt andet. Da vi lavede REACH, som det hedder, registrering, evaluering og autorisation af kemikalier, der var det en revolution af den måde, vi behandler kemikalier på. Altså, men da vi lavede den lovgivning, så blev der også lavet nogle undtagelser. Og en af de undtagelser, det var for medicinsk udstyr. Og så kan man sige, okay, hvorfor gjorde man det? Er det bare fordi medicinalvareindustrien, den onde medicinalvareindustri, de bare vi har lov til at gøre, ligesom de ville?
Og der vil sige, nej, det var det ikke. Det var fordi, vi var mange, der var oprigtigt bekymret for, at det altså er nogle andre hensyn, man skal tage, når det er medicinalvareudstyr. Så min tilgang til det vil egentlig være, lad os da lave lovgivningen sådan, at den er fleksibel, sådan at vi ikke skal vente på, at det politiske system tager de her sager op en gang hvert femte eller tiende år, men at vi bare løbende har en proces, hvor vi siger, som udgangspunkt, så skal det her forbydes. Med mindre, at der ikke er nogen alternativ, så kan man måske godt få lov til i specielle tilfælde at bruge det, hvis det er vigtigt af medicinske årsager. Men ellers, så skal det forbydes, og bliver der udviklet alternativer løbende, jamen så skal EU-kommissionen simpelthen have beføjelse til at gå ind og sige, okay, jamen så træder der automatisk et forbud i kraft, sådan at det bare bliver rettet til. Det vil være min holdning til, det er det, jeg vil kæmpe for nu i den revision af lovgivningen, som er på vej. Ikke langt fra parlamentsbygningen i Bruxelles sidder Anja Leeds. Hun er direktør for en verdensomspændende NGO, der hedder Healthcare Without Harm. One of the softeners we're really concerned about is the EHP, but also other softeners may pose a risk to vulnerable groups. What we do is we provide list of alternatives, we provide information so that the procurement staff at the hospital can buy safer alternatives, and there are many alternatives available. So you usually start with identifying which products contain softener, and then you start to eliminating. So it's, for us, it's a matter of how can you really change the system. And we have an opportunity now because the EU legislation is being devised, and so we could actually make a political statement because we have alternatives there. And if the EU lawmaker agreed to phase out PVC products in medical products, then it's not a non-issue because there are alternatives available. The only thing that where we don't have an alternatives are blood bags yet. But this will happen because we have an EU, currently there is an EU project that is looking at alternatives, and so within a few years we hope that we will have an alternative. But the challenges, of course, is that the hospital system is set up, that you have here the doctors and nurses working and here the people who are doing the procurement. And if they don't communicate, then we will go on forever trying to raise awareness. And that's why I think we really need to go for an EU legislation, because then we don't have that challenge. And then also the prices of the products will come down and it will be a non-issue. Vi arbejder for at fremme, at der bliver virksomheder, som går i spidsen med at udvikle mindre farlige produkter og markedsføre dem, og dermed også får en fordel af, at der kommer en skarpere lovgivning.